Hej og velkommen til Bo Skolejob. Kom med ind og kig. Bo Skolejob har flere bokollegier her i Silkeborg. Vi har også nogle eksterne, hvor botræningen foregår i eget hjem. Inden du skal bo i egen lejlighed, kan der være ting, som du har brug for at lære, inden du skal ud og bo selv. På Bo Skolejob bor du på et kollegie sammen med andre unge, hvor du har dit eget værelse. Det, du øver dig på, kan fx være at lære at lave mad, handle ind, lave en indkøbsliste, gøre rent, vaske tøj og ordne badeværelse og klare personlige ting. Bare det at få nogle rutiner i ens hverdag er en stor hjælp. Der er selvfølgelig også fritidsdelen, hvor vi støtter op om at få sat nogle fritidsaktiviteter i værk, hvis det er det, du ønsker. Sammen med dig, der finder vi de elementer, som du har behov for at øve dig på. Sådan at vi lige så stille får bygget bro til det virkelige liv, og hvad der så skal ske, så du på et tidspunkt ender med at bo i egen bolig og kan klare dig selv, enten med eller uden støtte. Hvis der fremadrettet vil være brug for bostøtte, når du skal bo i egen lejlighed, så hjælper vi med at skrive støttebehovet lige netop til din sagsbehandler. Er du blevet nysgerrig på vores tilbud her på Bo Skolejob, så er du altid velkommen til at tage kontakt. Og der er unge mennesker i huset, som også er rigtig gode til at fortælle.